Masser af flyvemaskiner i Roskilde i dag. Tusindvis af entusiaster var mødt frem for at nyde maskinerne og se på aerobatik. Mark Jeffries er en af de mange kunstpiloter, der optræder ved airshowet i Roskilde. It'll be spiraling down out of the sky, upside down, sideways, then the right way up. Flyet, som Mark Jeffries flyver, er et elite twister, designet til såkaldt aerobatik, og det ser sådan her ud. Og det er bestemt ikke første gang, at Mark våger sig op i de højere luftlag. I've been flying for 25 years now. I learned at my father's small farm airfield. Det er 6. gang, at Roskilde Flyveklub og Dansk Veteranflysamling åbner Roskilde Lufthavn for besøgende. Her kan de mange gæster stifte bekendtskab med fly fra hele verden og fra verdenshistorien i særdeleshed. Som flyet her, der under 2. verdenskrig fløj fra Nazi-Tyskland, men også med topmoderne modeller, som denne redningshelikopter fra Søværnet. Vi er bidt af fly simpelthen. Gamle fly især måske. Og så noget som det, vi lige så, den kunstflyver, det er jo det billetprisen værd. Det er sådan noget, man ikke glemmer. Hvorfor er du her i dag? Grunden er, at de er spændende at se flyverne. Undrer man sig over, hvad der driver en pilot som Mark til, gang på gang, at trodse tyngdekraften og kaste sig ud i nye vågestykker på himlen, er svaret meget enkelt. Exhilaration. It's great fun. I mean, it's a privilege. It's a privilege to be able to fly. And it's just superb fun. Ja, og også i morgen kan man opleve de spændende, mange og spændende flyvemaskiner ved Roskilde Lufthavn. Mandag får brunchbesøg fra rusnavigatørerne.